280. Inden den her video fortsætter, så kommer der et lille klip fra en podcast, som Daniel, Niklas, som også er med i videoen, Frederik Ibsen og Peter Bensen og jeg har lavet. Hvis I ikke har hørt om den, så er det første link nede i beskrivelsen nedenunder, så kan I høre og se podcasten. Vi har også en YouTube, hvor det er filmet. I får lige et 57 sekunders klip herfra, og derefter så fortsætter vi med Daniels 280 squat. Undskyld, jeg vil bare sige, dengang du sagde, at jeg er Instagrammer, og jeg har en Instagram, der hedder Ibsen Fitness. Der tænkte jeg bare, de første gang, jeg finder dig, ja. Nå, ja. Der tænkte jeg, det hedder noget andet, ikke også? Du sagde, jeg hedder noget andet. Nej, det var det. Ibsen Fitness. Fitness, ja. Og det var dengang, man var helt, man var helt ny, ikke også? Og når man læser det hurtigt, så spørger jeg, hvis du siger, at du træner med en, der hedder Frederik, så siger jeg, nej, det er ham, der hedder... Thijs. Thijs. Var det ikke det, jeg spurgte dig om? Jo. Jeg spurgte også. Der var flere, der havde sagt, og jeg kunne ikke selv se det jo. Og så efter det, nej, det er jo for, for bistået bræk, det her. Nå, der stod der. Ibsen. Ibsen Fitness. Jo, mate. Det var sådan helt den originale, hvad jeg hed, ikke? Og jeg vidste ikke noget dengang, jeg var jo totalt hat til det hele, ikke? The Ibsen Fitness, nu er jeg bare, altså... The Ibsen Fitness. Folk får stadig High Thijs. Ja. Det bare lige for, den lever stadig, den der High Thijs. Og du kører bare med. Jeg har lige slået hul i hovedet. Hvad? Jeg har lige slået hul i hovedet ind i hvad er det, rummet? Jamen for helvede. Du bliver sådan en Larry Reels, når du presser, så kommer der bare blod ud fra... Steder af skallen. Og det er heroppe. Ej, må vi se. Nå, der. Ej. Man kan se det. Hold da nej, er du okay? Det er ikke så stort, men... Hey, bro. Der var lige sådan en... Ligesom corona stadigvæk, ikke? I dag er dagen, hvor at regnen har lagt sig, og solskinnen er her endnu en gang. Og Daniel, han skal teste Max i hans Risgård Fitness. Hey? Og boys er her. Niki, Marky Mark, Danny, og Molle. Daniel, hvad er det, der er sket med den der? Jeg har loadet min skiver. Du kan faktisk se, hvor skiven har været. Du kan se midt og afprøve her. Så. Den sagde, at den kunne holde det 300 kilo, men det var nok sådan fordelt. Det har ikke så været så fordelt, når jeg har loadet den. det var meget mere bukket før. Altså, jeg har rettet den ud. Hvad var det, der stod, du kunne holde til? 300. Jeg havde 250 på. Jeg ville hellere have farmorokket hele lortet hernede. Det er jo faktisk prowler, det der. Det er prowler. Men meget bias den ene side, fordi den hele tiden vil... Sådan til venstre. Så får jeg også noget core-rotation. Du presser lige lidt isometrisk chest-arbejde. Lidt core-anti-rotation. Vi har også Linnea med her. Ja. Hashtag bodylove. Came to sleep. Came to yoga. Daniels PR-forsøg udlagt. Han har simpelthen fået så stor læg. Vi troede ikke, det var muligt. But it has happened. Jeg tror ikke, det er læg, der er for stor. Jeg tror bare, det er fedmen. Hvor meget vejede du i morges? Jeg vejede 124,6 i morges. Sådan. Det er en PR i morgenvægt. Jeg elsker, hvor lang tid du struggler med at nå til 120. Enter corona. Bum, 124. Ja. Jeg vil så sige, it has been more beautiful. The body. Sådan. Daniel, fortæl lige, hvad det er, der skal ske i dag. Okay, så jeg skal squat. Jeg skal squatte kilo, jeg ikke har squattet før. Måske 270 kilo. Og jeg føler, den er der. Jeg føler faktisk, den er der. Sådan. Jeg skal fucking nok være der. Men jeg har jo et godt team, der spotter mig. Nu blev der sat verdensrekord i går. Uofficiel verdensrekord i dødløft. Jeg tror, den officielle verdensrekord i squat er 510. Det kommer ikke til at ske i dag. Ja. Jeg tror, 2,5 minutter.
Blogger wife. Thomas, der er mere end 200. Ja, sindssygt mand. Så vi er på 22 nu. Du har lige taget 22. Ja. Det er pejlemærket, om det går godt eller skidt i dag. Det var fint. Den er ikke, jeg er ikke hurtig, men den føles nem. Har ikke noget... Klasse. Ikke hvad er den næste? Hvad skal vi tage på? 2.35. Er du nervøs? Ja. Hvorfor? Jamen, jeg er bange for, at han ikke får den. Jeg ved, at han bliver så ked af den. Eller det gør han ikke, men... Men det gør han. Det er lidt dårlig stemme. Er du nok? Nu er vi på 2.35, og nu begynder vi at sætte spotter på, bare så det ikke føles uvant, når han kommer op på 270. Så alting fra nu af er præcis ligesom, når han rammer de 270, så han ikke bliver overrasket. Og det kun er vægten, der ændrer sig. Det skal nok, det er godt, du. Nej? Så er det ved at være tid. Der er 270. Nu joker vi lige med at sætte 280 på, uden han vidste. Så jeg blev lige i tvivl om, hvad der egentlig var på. Der er 270 på nu, og Daniel er ved at være klar. Det gik nemt med de 257. En halv. Nej, bare 57. Nej, en halv. Jeg tror, han får den. God fart på de andre opvarmningskæg. Han har den her. Det er jo præcis næsten to år siden, han fik 62 i 2018. Ja, det skal være det. Ja. Ja. Skal man lige se dråberne sådan? Hænger med. Hallo, du har. Kom så. Kom nu! Kom nu! Kom så! Træk! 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 Ja, ja, ja! Ja, tak! Woo! Sindssygt! Fuck ja! Der er så mere. Fucking 280, ikke? Woo! Fedt, man! Woo! Dem! 280. Kom så med! Kom! Yes! Yes! Oj! Oh, fucking serious!